To mænd forsvinder. Samme tid, samme sted. Den ene, eneboer og bums. Den anden, embedsmand i Forsvarsministeriet. Det er ikke store sager, vi har at gå efter. Retsmedicinerne siger en mand på 35, måske 40, måske lidt mere. Måske skæg, måske kun overskæg. Jeg forstår ikke, hvordan han har kunnet bringe mig i denne situation. Jeg tror, de, han flakker om med hukommelsestab, eller han er blevet myrdet? Eller? Det er Strøm! Fuldmægtig, det er Strøm. Der er sket noget. Noget utilbørligt. Noget, som angår kontors, ja, ministeriets ære. Fuldmægtig Amsted er død. Han flygter til en form for frihed. Et andet navn i en anden by. Han er et nyt menneske på nye betingelser. Frihedens betingelser. Det er mine blomster, de går og plukker. Jamen, det var de meget undskyld. Jeg troede, de var vilde. Ja, gud, de er vilde. Derfor skal de så kunne ikke flås op og splitte sig. Ah, Jens. Hvad er det for en afkald, du har fået bonus? Er han københavner? Nå, det er nok snart sådan en slags amerikaner. Han kommer lige deroverfra. Hallo, de der. Hvem har givet dem fisketegn til at fiske her? Den her er jo godt klar over, det er min del af mosen, han er ved at tømme ud. Jamen, det skal man ikke fisk. Ja, herre Holm. Nå, halshusser. Ja, det vil jeg da gerne forære dem. Sådan er vi da heller ikke. Min mand? I live? Jamen, hvad siger de? Jamen, det er da umuligt. Jamen, det kan... Nej, åh oh, nej. Jamen, det kan... Åh, oh, Gud, åh, oh, Gud, åh, oh, Gud. Det var så næsten det værste, der kunne ske. Tilstår altså mordet på Michael Mogensen? Ja, jeg myrdede Michael. Pengeafpresning? Han var umættelig. Hvorfor kommer de først nu med den tilståelse? For at beskytte verden mod folk som mig. Han var fuldmægtig i Forsvarsministeriet. Han havde en god stilling, et smukt hjem. Han er her på livstid. Han fandt friheden.